Jeg kan altid se dig, Heli. Flot tøj. Påskejagt her, når vi lige er ved at gå med kurven her til morgen. Og det er skatten, det er påskekurven. De skal rundt i hele huset efter sådan nogle poster, som jeg vil prøve at lægge frem her. Det er lidt svært, for de skal jo ikke opdage det. Det er en poster her. Og så står der sådan nogle gruder, men I skal nok komme ned på turen. Det er jeg ved at prøve at gøre klar, sådan så vi kan komme afsted på den senere. Jeg vil prøve at tage nogle billeder. Jeg synes lige, det var et godt billede lige her. Påskebillede. Er der nogen, der har snittet den? Ja. Okay. Sejt. Med en dot, ligesom du har prøvet? Ja. Vi er lige ude på vores egen lille skovtid her, mens vi går med Coco. Ja, der er smukt det her. Nej, så hurtigt. I rækker tunge her. I nogle frække børn. Det her det er da skønt. Når vi kommer hjem, så har påskeharen været der med en skattejagt. Og så senere skal jeg se, om jeg kan få gemt. Påskeharen kan få gemt de der påskeæg ud i haven, så de kan finde påskeæg. Men det bliver straks sværere. Men jeg vil ikke rigtig finde ud af, fordi jeg synes, vi kommer til at spise det her, og solen er der sådan ikke. Så jeg prøver mig frem. Men når vi kommer hjem, så skal vi på skattejagt. Påskekur. Det bliver sjovt. Hvor er han? Kukuk! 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 Nå! Piger, mens vi ved at gå med Coco, er der sket noget herhjemme? Ved I, hvad der er sket? Påske har ikke kommet nu. Påske har han er kommet og har lavet en skattejagt til. Se! Se mig! Jeg kan altid se dig, Heli. Flot tøj. Børnene i trampolinen hopper rundt og rundt. Børnene på trampolinen hopper rundt. Gennem hele dagen. Vi er lige hoppet her på trampolinen. Må se jer. Kan I lave nogle sejt hops? Det er mig! Kan du lave noget sejt? Oj! Den ene har vi også. Ja, vi har også en nummerplade. Ja. Jeg har styr på dig, så ikke bare rolig. Kig hvor du kører hen, Heli. Hun er faktisk ret god til, når hun først kører. Men det der med at stoppe og dreje og sådan noget, det er der, hvor det bliver svært, ikke også? Og vi har hævet sadlen på Zoe's. Den sej bil, hva'? Vi skal til højre her. Drej! Drej! Ja. Flot. Ja. Prøv at gå, Heli. Du cykler lige nu. Du har cyklet i over et minut snart. Og så er vi her deroppe.